Jeg har spillet revy et par gange, ja. Men mest kendt er du fra teaterverdenen, især på Odense Teater. Ja. Hvordan adskiller revy sig fra teater? Altså, det er jo meget forskelligt, fordi det er jo en samlet historie, man laver på teateret. Og revyen, det er jo små klip, små sketches. Og så skal revyen jo også være sjov, og det skal teateret jo ikke altid være. Kan det minde revyen i år? Hvad har du forventninger til den så? Jeg synes, det er spændende. Jeg er spændt på, om der er en prins Henrik dronning-sketch. Og jeg er spændt på, hvad den alvorlige sang er. Og det er lige spændende. Jeg håber, den er smadret sjov. Kan vi vente og se dig på revyscenen inden for den nærmeste fremtid? Ja, ikke inden for den nærmeste fremtid. Jeg er så travlt med en masse andet teater i øjeblikket, så det bliver nok ikke revy. Jens, du har været med i Kataminde-revyen sidste år blandt andet, ja. Og også før det. Ja. Hvordan er det at være på den anden side nu? Jamen, det er jo helt forkert. Altså, det er det jo. Altså, jeg har jo aldrig stået her og set alle de mennesker. Jeg skal jo være derinde og have kriller i maven jo. Så. Og hvorfor er du så ikke det? Jamen, det er fordi, at jeg spiller musical. Jeg skal spille, vi starter faktisk allerede i morgen, så har vi 14 dage på Odense Teater, så der er jo lidt, jeg er jo lidt på Fyn jo. Men det er Skammerens Datter som musical, som vi skal spille. Vi har været på turné, og så skal vi spille på Odense Teater. Så jeg har travlt, men ikke lige så travlt som dem derinde, som stresser rundt med alle mulige tekster og råd, og det er hårdt. Ja. Nu er det jo både prøvet at spille med i revy, og spillet i tv, og spillet teater, musical, som du selv nævner. Ja. Hvordan skiller revy så ud? Jamen altså, det er det der med det hurtige. Det der med, at man skal virkelig være omstillingsparat. Og der er noget med den der nærmest sådan militære disciplin, der skal til for, eller sådan sportsagtigt, at man skal virkelig være på for at få det til at lykkes. Ikke? Fordi man skal lige hurtigt, så er der en tekst, der ryger, og så skal man lige gøre noget andet, og så skal man lige lave en anden stemme på den sang. Og Så det der med, at det skal gå hurtigt, og man skal have af med den paryk, af på med en anden hat og sådan noget, det synes jeg er skide sjovt. Hvad tror du og forventer du, at der kommer til at ske i dag? Jeg tror altså nu, at Inger Støjberg, hun var jo meget populær sidste år, så det kan være, at hun... men altså, så tror jeg, at altså, nu kan hun jo ikke få et løg til løgposen, men altså, det er der mange politikere, der får... Men det kunne jeg forestille mig, at der var noget med det, med noget flygtningekrise og sådan noget. Hvis man tør tage fat i nogle af de store emner, og det ikke kun er fis og ballade. Og det tør man i Kataminde. Det er i hvert fald min erfaring. Kommer vi til at se dig på et senere tidspunkt i Kataminde-revyen igen? Jamen det kan man aldrig vide. Altså det kommer også an på, om jeg kan få overtalt Mads Nørby til, at jeg kan få lov at komme tilbage. Men jeg er meget glad for at være i Kataminde. Revyverden, I plejer at tage mange af de episoder og begivenheder og personer, der har været fremme i årets løb op. Er der noget, du forventer, at Kataminde-revyen tager med i år? Jeg tænker måske, at Inger Støjberg dukker op på en eller anden måde. Jeg ved det ikke, eller man bevidst undgår det, men altså, hun burde jo stort set være på alle revyscener i år, mon ikke? Hvad er det, revy kan, som eksempelvis teater og andre former for skuespil ikke kan? Jamen, revy, det er... Hvad kan man sige? Det er øjeblikkets kunst. Altså, det er jo et spejl på den samtid, vi lever i. Jeg ved ikke, om man kan sætte det mod af andre former, men revyen har jo den der fantastiske ting. Du får en masse numre, og som revyspiller ved jeg i hvert fald selv, at det er noget med at smide rollen, når du smider tøjet, og så være klar til en næste. Så det er en fantastisk genre. Jeg holder så meget af den, og jeg glæder mig. Natalie og Mikkel, ja. I er på Odense Teater. Er I kendt i revyverden? Jeg har været med i Kataminde-revyen 2 gange før. Så jeg glæder mig til at se det, fordi at man føler med dem derinde, man er så nervøs til sådan en premiere her, ikke? Og det helst skal være sjovt det hele og så videre. Så jeg glæder mig rigtig meget til at se det. Hvad med dig, Mikkel? Har du været med i revy før? Nej, det har jeg ikke, fordi at alene af den grund, at jeg arbejder så meget resten af året, så er jeg simpelthen nødt til at holde fri om sommeren. Men jeg er engang blevet spurgt om Kataminde-revyen og sagde pænt nej tak, men jeg tror, jeg kommer til at lave revy på et tidspunkt. Altså, så har jeg lyst til at spørge dig, når du er kendt i begge lejre. Ja. Hvad er forskellen på de to, revy og teater? Man kan sige, at med et teaterstykke, der har vi jo en lidt mere sådan kontinuerlig historie, hvor man ligesom har ro i ro og mag kan fortælle nogle ting, hvor det mere er sådan sketches her, og som er
ret kontant i forhold til, at du ligesom skal have et samarbejde med publikum, hvor det ligesom er at sende noget ud, og så gerne skulle få noget tilbage, kan man sige. Det gør man selvfølgelig også i teater, men her der er det bare så tydeligt, at man ligesom, det skal jo bare være sjovt. Og det er jo det, der kan være så stort et pres, fordi man ved, nej, det går ikke, at man bare sidder og klukker lidt. Nej, det skal være hylemorsomt. Det er jo næsten noget af det værste, ikke? Det der med at skulle være sjov. Ja. Altså, når man laver den slags ting, farser eller komedier, ja, eller et eller andet, det er nervebierne, så de er garanteret skide nervøse, de der skuespillere nu. Ja. Så du er skuespiller og med i blandt andet specialklassen? Ja. Har du nogensinde spillet revy? Nej, det har jeg ikke. Det har jeg ikke, men jeg har skrevet tekster til revyer, og har også en tekst med her i aften. Og så er jeg jo gift med Trine, som spiller med. Nej, jeg har aldrig selv spillet revy. Du er nemlig gift med Trine. Hvad har hun været nervøs op til i aften? Nej, hun bliver aldrig rigtig sådan nervøs. Hun var lidt premiernerver i dag, da jeg talte med hende. Men ellers så har hun været meget fortrøstningsfuld. Hun er en gammel rottefader, så hun bliver aldrig sådan rigtig nervøs. Mere spændt. Hun har nemlig været i faget mange år, og det har du også. Så det skuespillerpar som jer, er det sådan noget, man øver inden en revypremiere derhjemme i stuen, eller inden en optagelse? Ja. Jeg har hørt hende i samtlige tekster, så jeg kan sidde og tale med på nogle af dem. Jeg tror, jeg kan dem uden at have nogle af dem, så jeg har hørt hende alle sammen. Ja. Så du ved lidt af, hvad jeg kan forvente i aften. Er der noget særligt, du glæder dig til at se? Jeg glæder mig meget til at se en tekst, som jeg har været med til at skrive. Sådan lidt sammen med Trine. Den glæder mig meget til at se. Som handler om Klatteminde-byrådet. Så har vi i hvert fald ikke trådt nogen over fødderne, vel? Du har spillet Klatteminde-revyen før, ja, men ellers en fast del af Odense Teaters Ensemble. Hvad er den største forskel på at spille revy og teater? Jamen, for mig var den største forskel tiden. Altså, vi har lidt længere tid, når vi laver forestillinger inde på Odense Teater. Og så var forskellen også, at teksterne ikke lå klar. Så de kom jo ind løbende. Og jeg tror, at den sidste tekst blev færdig dagen inden vi havde premiere her. Så på den måde vil jeg sige, ja, det må være den største forskel. Ja. Hvad ser du mest frem til i dag til Klatteminde-revyens premiere? Ja, men jeg glæder mig til noget god underholdning, og jeg er spændt på at se, hvad der er tekster. Det er altid spændende. Jeg håber, de har fået nogle gode tekster, og jeg håber også, at de sådan lige krasser lidt i samfundet og i os mennesker. Så, og så håber jeg selvfølgelig, at jeg har fået et godt grin og noget god underholdning, noget skønt dans og sang.